Ihre Gula Fanaschen hängt sei in Lund. Ein havelhaft den danske særlig grund. Der trods alt den gode, hvordan dette kunne ske. Hvad var det, som fik Andersen på sådan en skør idé? Der var ingen ydre tegn, der viste, hvor det lå. Man må vel lade sig nøje med, at sådan kan det gå. Andersens hustru, hun var både sød og rar. Og sønnen i familien var et mønstereksemplar. De boede i en kæmpe villa i et fint kvarter. I og lykken smilede til ham, han kunne ikke ønske mere. Det hele startede med et lille bolsjekogeri. Han kogte nat og dag og glemte helt at holde fri. Men virksomheden voksede, han blev snart en holdmand. Han købte sig en luksusvogn, der svarede til hans stand. Fru Andersen tog tit til byen med sit kontokort. Hun parkerede sin egen bil med varer og husets bord. Der købte hun, hvad hun fik lyst til, intet blev forsømt. Og når hun kørte hjem igen, var varer og huset tømt. De havde køleskab og fryseboks, som altid var fyldt op. Og svinelæder og møbler, kvaliteten var i top. Motorbåd og sommerhus med bare åben pejs. Der slappede fruen af i ny og næ med sin filajs. Men Erik Olof Andersen, han tog familiens hund og gik en tur en dejlig aftenstund. Hunden kom tilbage, der var blot et lille mænd. Erik Olof Andersen kom aldrig hjem igen. Siden blev han fundet i en lund ved snekkersten. Der hang den stakkels Andersen og dinglede fra en gren. Aldrig mere skal Andersen så hæve sin pokal, når han har givet middag i hotellets store sal. Festen den er slut, det hele endte med et brag. Og en hel flok aktionærer fik et ordentligt nakkedrag. For lykken havde vendt sig sådan, som det ofte sker. Hans firma gik af helvede, til han lånte mere og mere. For sen kom han i tanke om at give den en spand kul. For at redde sig i land og fylde gældens dybe hul. Så han knoklede på livet ofte flere døgn i træk. Han rationaliserede, men skuden den var læk. Og det siger han til slut har strøget om sig vidt og bredt. Med gældsbeviser han har også spillet på roulette. Men regningerne voksede til en stadig større stak. Så Erik Olof Andersen han sagde farvel og tak. Og i den skønne aftenstund der rejste han afsted mod fjerne horisonter for at finde ro og fred. Erik Olof Andersen har hængt sig i en gren. Lad os andre læse på hans sten. Her hviler E.O. Andersen et offer for vores tid. Distancen var for hård, og konkurrencen var for strid. 30 år før tiden gik han gennem dødens port. Brødet han slog op var alt for stort. Bum bum. Tak. Hang in. Give me a second. Give me a second. Give me a second.